Hvad så alle velkommen til den her video. Jason han tabte sidste bibe video, så nu skal jeg jævne ham. Det sagde han var lort helt vejen, men det er lidt sødt for ham. Hvordan du går? Du spiller på semi-pro. Jeg spiller på legendarisk. Nej, jo, er det rigtigt, Andreas? Totalt. Ja. Hvad er det, du har? Landsmester i fyr. Ja, ja. In for the chance. He still got them. Well, they managed to get out of harm's way then, because it looked as though there was going to be some real damage done to them. They've shown him. Here's the shot. Well, his laces behind that one. Took his eye off the ball, but not a bad effort. Incisive pass. He's in. Hi. Just did a very good. It's hot. Put the corner in the middle. Only partially away from danger. Oh. On the move and able to cut out the pass. Spiller han bliver god til FIFA, Andreas. Det er spil til begynder. Indtil, og så skruer sig stille og roligt op. Det er samme med skudspillere også. Ja. The opposition there to make the interception. Det er kontrakt. I starten så er det lidt på mange sider, hvor man melder sig til. Nogle spiller sammen med, for eksempel. Så hvis du vinder, så vinder du. Men det er ikke så. Kicked it a little bit there and pass goes straight to the opposition. Really getting at the opposition this far up the pitch now. The referee looks to his assistant who's got the flag up, it's offside. Let's skip a bit. Offside? Oh. Det ser ud til at jeg ikke skal forstå, at jeg sidder der og spiller på. Well, that's straightforward for the goal. Hvad? Jeg har ikke gjort noget! Hvad skete der? Dommeren kom. Jeg har ikke gjort noget! Frasparken. Det er actual fuck. Nej, score! Det var lige ved min ben. Det var tunnel. Gjorde det med vilje? Nej. Fuck, i modsætter med min tørre. Jo, det var lige, jeg gjorde med vilje, fordi det er selv for dem. Det er totalt blæk. Jeg sagde det altid. Anticipated the direction of the pass and was able to intervene. Will be seen turned another way, no problem. Hvordan det er med at komme til at spise sammen? Det er det kind of every pitch that I think attacking players favor Alan, don't they? I think they do, yeah, because it means mistakes from defenders. And the cover of a bit of miscontrol, loss of footing and you're in. Threads it through. Nej! Man kan ikke skubbe den der. By the way, Chrome UI strike. Ja. Hvad er det, det kan tænke sig. Now, Olsen. Det var lige tændt noget af baggrunden, så slår man strike på, så man kan ikke køre bolde. Min ven prøver at vinde, ikke? Ham der, han spiller mod Thomas Bauer, Thomas Bauer spiller på Lingard, han prøver at vinde band over ham. Ja, og Vils, og Tom, jeg tror ikke, at Thomas har spillet på Lingard, men det var han, det ham, der havde det dårligt. Ja! Offside! Hvad fanden, jeg gjorde? Jeg fandt! Jeg er altså ikke din nye storebror. Careless there. Nå, det gør. Så er jeg ikke. Nej. Jeg bruger da lige penge på at komme herop til ham. Gør de penge. Laver du? Ja, du er ikke mødt her, hvis det går for mig. Nej, hvorhen? Nej! Hvad er det, Jason? Fuck af! Det er også ikke dejligt, det her, så. Jeg tror ikke, du siger. Jeg giver dig ikke for fint. And here's the shot! So that's straightforward for the goalkeeper. Nej. Jamen, sagde
Det er ikke allerede nok i forvejen. Vi har probing the pass. Supporting player alongside. Well stuck out foot. Cut off the pass. Opportunity in a wider area. Defended well. Good vision here. In on the goalkeeper. Ja! Yeah! Det er lige nu, Jason. Lige var jeg scoret. Well, they were caught out here by this Hvordan kan du sige det til en, det er en af ikke dine venner? At the moment, the pitch is bearing up under this torrential rain. At least it's beginning to slip in through. Yeah! Det er noget bedre end dig. Ja, det er det. Jeg får også. Jeg tror ikke, jeg har video. Hvis jeg vinder på Jason, så er det ikke. Nej, nej, nej. Gør det. Nej, jeg tror også, du har kæmpe betalt for PUBG til ham. Nej, jeg tror ikke, han er videoen. Nu siger det igen. Jeg tror ikke, han er videoen, hvis jeg vinder på Jason, ikke på PUBG. Nej, hvis jeg taber, så er Jason på PUBG. Kom nu, vent! Jeg havde givet dig selv, at det var godt træft. Nej, altså, det er uafgjort. Nej, det er ikke. Brøndby kommer tilbage, det ved vi alle sammen, så tager vi simpelthen huske, at vi skal have til næste.